Hvad så? Vi spiller Simple Friends. Vi har sådan en challenge her. Hvem der er først, du ved nok. Det går du ikke. Wow. hvem der først lander på aircraft carrieren. Bum. Det er det. Okay. Jeg tror også... Og jeg vinder selvfølgelig, det ved vi alle. Nej, ja, Men, hvem var det, der vandt Big fly? hvem var det, der var en nanofly? Ja, og det var sådan mere eller mindre name, jeg skulle bruge den, er det ikke? Det var nano. Ja. Jo, det vil jeg sige. Skal vi se her. Ups, sådan der. Bum. Så skal jeg lige mirror. Du er ikke allerede færdig, vel? Jo. Nej, wow, forstår det, så bliver jeg fucking sur, så snakker jeg dig. Hvor er gal? Jeg er rigtig gal. Og ting, som Mr. Andersen ikke fortalte, det var, at de heller ikke må bruge moddede ting. Ja, det er Thomas, du der slet. Det er også Thomas, der glemte min mor om det. Det er sgu da dig, der står for alt andet lort. Hvad fanden skal jeg så stå for det der? Det ved jeg sgu da heller ikke. Det er ikke mig, der har lavet. Hvorfor skal jeg stå for det der reglerne? Fordi du plejer altid at være den første at sige noget. Jeg plejer altid at være fucking langsom. Langsomt til hvad? Til at lave regler. Hvorfor sagde du ikke bare det? Sagde jeg sgu da, din lille luder. Altså lad være med at viske, bare snakke som en normal pakker. Normal perker. Vil du have til at snakke som en perk? Racist. Hvad så, man? Det er ikke skidt racistisk. Jo. Okay, alle sammen skriv i chat, når man er racist. Seven. Alle sammen lader være med at gøre det. Det er ham, der er racist. Det ved I godt. Hvad? Jeg er skyldig. Ingen kommentarer. Tror jeg. Har du ikke skidt i kommentaren? Kæk. Ja, tak. Bum. Bum. Jeg har skidt i kommentaren, hvad siger du? Det var sgu da dig, der sagde, at du ikke har skidt i kommentaren. Det giver ingen mening. Jeg har ikke skidt i kommentaren. Nej. Var ikke det, du sagde? Sagde det. 100p jeg ikke gjorde. Skriv i kommentar. Det skulle du bare tjekke det. Det ved jeg godt, jeg er ikke idiot. Ej, så trykker jeg reset the fake set. Ej, ja. Bare sådan lidt ved, at I behøver sikkert få spammet og sige chatten med, at vi er noobs og sådan noget. Bare lige sådan, jeg ved det. Hvad fanden skal jeg sige? Bare lige sådan, jeg ved det. Lad mig med spam og sige, vi er noobs. Sådan det jo. Sådan er det sgu da med folk, der er nye på YouTube. Så plejer de bare at blive spammet i lort og i bøsser og sådan noget. Ja. Ej, ja, det der V12, den fucker op med mig. Gør noget så der. Det er V12. Yes, yes. Men det er en ny V12, vi har der, ikke? Play, nu skal jeg se det her fly, det virker sådan her. 100 p ikke. Hvad var det lige, der virkede? Du lænder ikke, vel? Det ved man aldrig. Jeg har lige et problem. Okay. Splask. Okay. Damage your airplane. Ja. Som om. Slap off. Jeg tror ikke, jeg gider at bruge V12 til det her. Altså, jeg bruger V12, og jeg bruger den normale. Bare sådan en blaster i J15, ikke? De... Okay. Nej. Jeg bruger engang Airbrix, man. Easy. Uden Airbrix. Easy. Du binder ikke, vel? Jo. Jeg knipper dig. Easy land. Okay. I got it all of the time. Okay, flyv. Yeah. Nej, Mr. Bond. Styrte Træls. Det var træls. Skal vi sige, flyve det er, skal også kunne flyve normalt. Sådan ordentligt. Ikke bare kunne lande og bare sådan styrtdykke ned og overleve. Ej, det kan det sgu da godt. Det er sgu da næsten nødt til. Du har jo ikke styrtdykke. Du er nødt til at flyve lidt fremad og sådan noget. Godt, jeg havde sat en blok ekstra der. Først lige bruge noget V12. Nej, hvad fanden? Nu ved jeg ikke, hvad fuck jeg skal gøre for at rette op på det. Nej, forkert, mand. Tilbage. Bum, nu trykker jeg på min FPS-count. Det er sådan lidt idiot. Det var på pause. Bum. Hvorfor har jeg en indsel til at hænge deroppe? Hvor skal jeg vide fra?
ved jeg sgu da ikke. Spørger du så? Det går jeg bare, fordi jeg kan. Wow. Fordi jeg kan. Wow, den her, det kunne jeg lande. Okay, det kunne jeg ikke. Wow, hvad fanden? Det ved jeg godt. Men ikke, hvor fanden. Hvad fanden laver det? Hvad satan? Jeg er nødt til at lige gøre den her structure block. Placer. Shift. Wow. Retail eller andet lort. Bum. Bum, det ved jeg ikke hvorfor. Spørg mig ikke. Ej, Nu wow. skulle jeg helst kunne lande, Thomas. Skulle du helst ikke kunne lande. Det skulle jeg helst. Ej, forkert knap. Det ser ud til at virke fint. Sådan der. Vi tager det. Restart. Jeg kan godt få den til at lande. I know it. Nu! Split. Min ben. Fuck. Au, grib. Bullshit. Oh fuck, jeg rødte min mic der for hårdt. Så kunne man ikke høre, nej. Nej. Ja, nu tror jeg den flyver. Forkert knap. Hvad fanden er det, jeg går galt lige nu? Okay, jeg skal lige have en intel. Wings. Det var ikke den. Der er intel. Bum. Sådan der. Nu virker mit fly bare, og det går. Wow. Jeg bremsede bare helt normalt. Stopper alt min fart, og så fuckede det hele op. Jeg tror, det er tung. Er det bag eller foran, den falder frem? Skal lige se. Ja, det ved sgu da godt. Ja, Det er sgu da godt. Shoot it. Wow, det fuckede jeg. Det er damage. Jeg overlevede. Jeg er damage det alligevel. Wow, jeg skal bruge airbrakes, så kan jeg måske lande lortet. Wow, så bruger jeg airbrakes, så kan jeg måske lande lortet. Jeg tror, jeg har en idé til, hvordan jeg kan få min fly til at faktisk kunne flyve. Oh shit. Oh shit. Shit. Thomas, jeg vandt lige. Nej. Jeg har lige sagt mirror, så kan man nok godt gætte, jeg ikke vandt. Ja, den flyver lige nu. Wow, mit fly, det flyver mongo stadigvæk. Jeg har bare ikke nogen brakes på til at bremse. Det har jeg. Det skal jeg måske tænke på lidt før. Jeg kommer altså lige ind. Nej! Det gik ikke i stykker, det kom for langt. Bullshit, hva'? Dammit. Dammit. Jeg skal have noget airbrakes på. Det har jeg tænkt på. Så dum var jeg heller ikke. Okay. Wow, det er jo net, man skal virkelig gå ind på en mærkelig vinkel, synes jeg. Så glemmer jeg selvfølgelig ikke sådan der. Gå fuldt op, for ellers fucker mit fly helt op. Nu lander jeg, det kan jeg mærke. Nu lander jeg, Thomas. Klar? Klar, hvor du fejler fuldstændig. Det er jeg ikke klar på. Det er jeg. Det sker ikke. Jeg jeg kom for langt. Jeg synes også, det er en pity til med højde, men den starter på. Gør du også det? Jo, det er det sgu lidt. Ej, ikke hvis man har sådan en fly, der bare... Når man lige starter, så kan man skynde sig at give noget gas. Eller man starter jo sådan set med fart på, faktisk. Ja, det gør man sgu. Jeg kunne have landet der, hvis ikke jeg var for højt op. Hvilket jeg var.
Au. Ja. Nej, forkert der. Ned. Ned. Nu ramser jeg. Nej, jeg tror ikke. Ja, jeg kan. Wow. Det her fly, det kan lande. Jeg ved det godt. Jeg skal bare lave et svævefly, like, så kan man faktisk lande. Ja. Ja. Ej, der skal jeg også lige noget fart på. Ikke særlig meget. Virkelig. Ej, jeg er stress. Wow. Lige en fart på. Sådan. Nej, jeg kom for langt. Bare svæve ind. Dyk. Shit. Nå, rip. Nu kom jeg for kort. Jeg tror, jeg har en idé til at lande den her. Nu lander jeg den her. Jeg har ikke bare en idé. Jeg gør det fandme. Okay, slap af. Wow. Ja. Det var fordi flyet kom forbi flyby view. Broms. Den der landing, den der. Hvor er skibet hen? Jeg kan ikke finde det. Det er forkert knap. Det fucker også nogle gange op på mig, det vil jeg gerne. Ja, jeg skal lande. Forkert knap. Jeg glemte at skifte. Idiot. Fuck ja, jeg er så idiot. Jeg har ikke engang nogen hjul på mit fly lige nu. Har du ikke? Nej. Nå, de sidder bare og ser på det her. Nogen selv nok ikke med 5 minutter, tænker de. What? Hvorfor mange de laver sgu mange videoer, man. Folk ikke gider at se dem. De burde også se vores is. Wow, jeg kan jo... Må vi ikke downloade flere, Anders? Nej. Jo. Det er lidt for meget snyd. Jeg glemmer helt, at jeg skal trykke nedad for at gå nedad. Jeg skal lige være sikker. Kalle, han ringer nu. Jeg tilføjer ham lige. Kalle Spadelle. Tilføje. Kasper, Wow, lige ved siden af. Kasper, vi sidder og optager lige nu. Inde på Simple Planes. Hvorfor var det, du lige pludselig gik? Jeg skulle spise. Og det kunne du godt lige have sagt. Det behøver du ikke at sige, eller hvad? Nej. Jeg sagde, måske kommer jeg vist til at mute først. nej, overhovedet ikke. Du skal ikke for helvede fly, lortefly. Nej. Fucking bullshit. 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 Ej, eksploderede. Den eksploderede. Nej, jeg ved sgu da godt, jeg er til mit fucking fly. Jeg er dum. Er du ikke? Jeg smadrer dig, seriøst. Det lyder bare frækt. Nej. Hvorfor? Hvorfor du altid sådan der? Forstår jeg faktisk ikke. Det gør jeg heller ikke. Det gør han ikke til. Det er ligesom godt kan lide at være så. Det ville ligesom godt lige have været Mega bullshit. Forkert den op. Okay, nu kommer jeg ind. Jeg klarer det her. skid. Fuck, og jeg så mig. Forkert knap. Nej, jeg havde landet. Dammit. Damn. Jeg havde landet det der, Thomas. Jeg havde landet det. Jeg har det på video, man. Easy. Nu gør jeg det her. Nedad. Ikke op. Nej, det var så tæt på. Så tæt på. Nej, exit, man. Jeg mener restart. Og jeg har en idé, hvis jeg lige skal gøre noget her. Landing gear. Måske en god idé. Måske var det. Måske ikke. Who knows? I don't. Okay, nu lander vi. Skid. Nu lander jeg lige. I godt kan? Nej. Ja, i tårnet så. Shit. Tror jeg, hvis lige nok vi gør.
lige ikke, du gør. Tror du ikke, jeg lander? Okay, det her det fucker fuldstændig op. Det er ikke en run. Nå, rip, der sprang mit fly lige. Jeg var sådan helt hen på læringsbanen. Du har for meget fart på. Pænt rip. Og jeg vinder nu. Jeg ved ikke, fortælle mig. Nej. Du finder ikke den her. Jeg skal bare ned her nu. Så har jeg den. I got it from my... Kommer lige præcis på. Hvorfor går den selv op? Nej, den fløj af. Jeg havde landet den, hvis den havde kunne bremse. Eller er der kun Hvad? Så skal jeg... Nu får jeg fucker det bare helt op med fly, mand. Airbrakes. Sådan. Midler. Sådan, nu vinder jeg. Ja. Så skal du bare spørge lidt derude. Det er svært. Hvis du fucking vinder nu, okay. Er du med? Ej, det var fucking no. Du gør det jo alligevel ikke. Jo, jeg gør. Jeg lænder den her. Lige sige, mit airbrakes, de virker ordentligt nu. Og så skal jeg bare lige få med hjulene. Kom, ned. Yeah. Stop. 50. Den ryger ud over. Yes. Fuck me, hvor er den dag så. Yes, tak, tror. Tak fordi du gider at vente. Nu har kraften ingen fart her på, mand. Men ingen fart. No fart. Jeg prøver bare at lade være med at give den gas. Jeg er på 0, og jeg er på 100 på hovedet lige nu. Wow. Jeg optager ikke lige nu. Det gør jeg. Sådan. Optager du? Det gør jeg. Jeg har bare... Dammit! Jeg har spildt alt min fucking tid, og så optage. åbenbart. Jeg kan ikke se det fra Thomas vinkel. Jo, nu kan vi. Ja, nu. Med et pro-fly, som jeg allerede har lavet, kan vi. Det lander den stadigvæk. Når jeg rammer, så bremser min hjul bare for sygt, og så Ej, der er mig at plane sådan lidt meget. Kom. Jeg kommer med næsten 80 ind. Hvis jeg kan komme op. Jeg er nødt til at have lidt speed på nu. Lidt speed. Sådan der. Brems. Du fik meget speed på, Grib. Så sprang den selvfølgelig. Yes. Wow. Jeg får lige lavet sådan lidt mere gliderfly. Jeg laver bare sådan et svævefly lige nu. Ja. Som sagt. Jeg laver sådan et svævefly. Svævefly med en lille bitte motor. Nej, faktisk ikke. Okay, har du også en kæmpe motor. Sådan et rimelig grimt fly for at være helt. Ej, det er faktisk pænt nok. Hvad med dig, Anne? Er det også for grimt? Ja. Ej, det er halvfedt. Kun halvfedt. Er det halvfed? Det er halvfedt. En tyk fly. Det er helt fedt, så. Det er helt tyk. Wow, så fucker jeg det helt op. Den var der. Alt delen er der på. Rip dig. Jeg kom bare ned med for hårdt. For hårdt. For hårdt. Okay, Wow. jeg laver lige en salto her. Ikke så mange. Vi skal kunne komme i gang. Hvorfor bliver det med med at lave saltoer? Rip, man. Vi starter. Skål videre fra. Nej, shift-tab, man. Lad være. Jeg skal ikke have 30 første frem. No way! Jeg gjorde det for tidligt. 30 første går væk. Fuck. Bullshit. Shit, det skal jeg ikke. Jeg snor ned og lande. Ned. Gå ned. Jeg har lavet sådan en fucking godt fly, der bare kan svæve i sin på. Ret op. Op. Lige at sætte den der til at pege op.
Nej, det var så tæt på det der. Jeg har været tæt på sygt mange gange. Jeg har flyet, jeg mangler bare landing. Ja, det har jeg Har du også det? Ja, Ja, har flyet. jeg har meget bedre fly. Ja, som om. Skal vi ved? Mm. Wow, så kommer jeg selvfølgelig under flyet. Wow. Nej, nedad, du er ikke opad, ikke opad. Ned. Yes. Jeg glemte at bremse. Jeg holder bare bremsen hele vejen hen. Gør du? Ja, det er den eneste måde. Ellers lander jeg ikke. Seriøst, hele vejen Ja. hen? Ja. Mere eller mindre i hvert fald. Okay. Til sidst så giver jeg gas for, at min visuals, de peger opad, så jeg bare lander easy. Nu har jeg den. I got it. Jeg tror, det er for hurtigt. Jeg var på 100 der, lige foran. Og så nu er jeg ikke godt med. Hvis jeg har haft nok airbags på, så havde jeg klaret den her. Det havde jeg nok. Så havde jeg nok tænkt lidt langt. No! Jeg landte den, og så springer den. Det kan jeg. Jeg landte den, og så springer den. Næsten har jeg gjort. Kun næsten. Den landte der, og så sprang den, kind of. Jeg skal have nogle flere airbrakes, jeg har Kind ikke of. Det har jeg heller ikke. Det er simpelthen noget, jeg bare har tænkt som sidste valg. Okay, så med jeg. Nu lander jeg den. Nu lander. Nej, jeg grib 100p, jeg ikke lander den. Jo, det gør jeg nok. Jeg kan bremse i hvert fald meget hurtigere. Yeah, Ja, brems. Thomas, hvem vandt? Level complete. Nej, det gjorde du ikke vel. Jo, Seriøst? yes. Jeg har det på video. Jeg tager lige screenshot. FT. Bullshit, mand. Da jeg trykker FT eksploderer. Så har jeg endda downloadet et fly og alt muligt. Nej. Jo. Da jeg trykker FT, så eksploderede den. På grund af, at den eksploderede min bombe. Tror jeg. Men der står level complete, så jeg vandt. Yes, tak. Skal vi ikke sige tak fordi I så med, og ses en anden gang. Sig farvel. Hvad? Sig farvel. Ja, farvel. Sig farvel. Farvel. Jeg havde fucking downloadet et fly. Ja, farvel.